Er I klar til at se, hvem der kommer tilbage til jer? Ja! Cecilie, hun træder ind ad døren, og... Hold da kæft, man. En lille sag. Hun ser sgu da egentlig meget godt ud. Det er mig, der skal Johan. Være her i dag. Hørtil. Det er da Johan. Hej! Hvad er det, der er galt? Jeg skal lige ind. Nej, men hvad? Der er ikke noget galt, kig? Mark. Men du opfører dig lige pludselig så mærkeligt. Hvor går deres grænser? Hvor er din grænse henne, Karoline? Jeg skal nok så snæve dig gulvet lidt i mig. Er det intet? Det er søndag morgen, og beboerne skal i gang med en helt ny uge. Og denne uge kommer til at stå i kærlighedens tegn. Derfor får de hjælp af en helt speciel person. Hej, Big Brother. Hej, Johan. Velkommen til mit hus. Tak. Tak skal du have. Jeg har en opgave til dig. Ja, spændende. I denne uge vil jeg gerne opstille et eksperiment og teste beboerne. Jeg vil se, hvordan beboerne reagerer, når de bliver delt i par og udfordret i kærlighedens tegn. Og så hver enkelt person skal have en kæreste herinde? På en måde. Derfor har jeg brug for en kærlighedsmentor for beboerne. Og det skal være dig. Tak. At oversergeanten, han har været på Grønland, så han kører stadig efter Zulu-tid. Det er mig, der skal være her i dag. Hørtil. Det er da Johan. Nej! Lige pludselig skal jeg høre en dør gå op, og en kvindestemme sige, nu skal jeg være her ved jer, og kigger ud og ser bare en dame. Nøjs! Nøjs! Ja. Der går lige 3-4 sekunder, før egentlig det går op for mig, at det er sgu Johan Ørting. Hej, Ronny. Velkommen til. Hej, Rasmus. Hej, Rasmus. Hej, Isa. Hej, Mark. Nå, Nicky og Mark, I kan starte i hulen. Og så tænker jeg bare, vildt, det bliver... Hvad fanden skal hun herinde? Hvad skal der ske nu? Så hvad for en uge bliver det her måned var? Måske noget med sex. Måske noget med... Hvad love? Din første opgave bliver at dele beboerne op i par. Ud fra hvem du ser som det bedste match i huset. Først og fremmest handler det for mig om at lære jer at kende i dag. Ja. Ikke? Og så finder vi ud af efterhånden, hvad det er, der kommer til at skulle ske. Jo. Spændende. Hvad tænker I selv? Nøjs! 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 Er I friske? Ja. Og var det godt? Det knivede vi i hvert fald nu. Hvor er det hyggeligt. Ja, det er så hyggeligt. Og vi skal også bare hygge os. Ikke? Og jeg tænkte på, at jeg skulle lære jer at kende jo. Ja. Og derfor så en god måde at lære jer at kende på, det er ligesom at se jer i aktion. Måske endda to og to. Nej, vi kan jo lege noget herover, ikke? Det er her, I plejer at være, det, ikke? Jo. Er det ikke sådan nogenlunde her, I har lavet musik her? Jo, har jo, jo, jo. Det var her, I stod, var det ikke det? Jo, det var også. Og så sad I her? Ja. Sådan, er I friske nok til, at vi laver sådan lidt... Ja. Vi leger altså, lidt rollespil, måske? Ja. Som vi nu? Må vi lige børste tænder? Ja, børste lige tænder, og gør lige sådan, så I har det godt. Må man godt lige gå ud og ryge, eller? Nu skal vi byde på en kop kaffe. Ja, tak. Jeg synes, Johan, hun er et rigtig, rigtig spændende menneske. Hun har sin helt egen holdning og sin helt egen energi, når hun kommer ind. Hun lyser bare rummet op, og jeg synes, hun er rigtig interessant, og jeg glæder mig til at lade hende bedre kende den her uge. Så du har det okay med at være her? Du savner ikke det derhjemme, eller? Nej. Det gør du? Men man får ikke tid til at tænke på det kun om aftenen. Du har jo en kæreste derhjemme, jo, ikke? Jo. Savner du ikke ham? Meget. Jeg savner min kæreste rigtig meget. Specielt når jeg ser alle de andre herinde putter og nusser og alt det her. Jeg savner den intimitet, jeg har med ham. Og bare alle de ting, vi kan snakke om. Jeg kobler fuldstændig af, når jeg er sammen med ham, og det savner jeg rigtig meget. Du er ikke nervøs for at miste ham, eller? Jeg er mere nervøs for, for eksempel... Hvis der er, synes jeg gør noget dumt herinde eller noget af den stil med nogle altså, af drengene, men der har jeg ligesom sat grænser op. Der har ved alle drengene også godt, og de har også respekteret det rigtig, rigtig meget. Så hvad er dine grænser da? Der skal ikke, altså, der er ikke nogen af drengene, der skal nusse mig, ligesom nogle af de andre piger bliver nusset, eller ligge i seng med nogle af drengene, eller noget, der kan misforstås på den måde. Hvad nu, hvis du så ikke får point, hvis ikke du, altså hvis du, man kan sige, at du får point for at nusse? Altså nej, men det gør jeg ikke.
Jeg føler, at Jorden hun stikker en lille smule til mine meninger og holdninger. Jeg føler, at hun på en eller anden måde får mig til at fremstå en lille smule snærpet, som om, at jeg er berøringsangst og alt det her. Men det er jeg overhovedet ikke. Jeg kan sagtens sidde og nusse alt det her, men jeg vil også bare gerne kunne føle, at jeg er med i det, og føle, at det er en intimitet, jeg holder af eller kan lide. Som sagt, jeg kan sagtens gå ud og give alle massage derude, men det er ikke noget, jeg vil have det godt med. Så hvad, altså, hvad er grænsen så? Hvad med nus fødder og sådan noget? Må du gerne det? Nej, jeg vil ikke på nogen måde røre drengen. Og slet ingen berørelse overhovedet? Altså, jeg synes, kram og sådan noget, det er jo fint nok. Og det kan eller, du godt? Ja, ja, hvis man lige har klaret det godt eller noget den der stil. Men jeg skal ikke sådan... Altså, det er min kæreste, jeg rører på den der måde. Så du kan godt give en kram? Ja, ja. Okay, du kan også godt holde i hånden, så? Nej. Du kan ikke holde i hånden? Jeg vil ikke gå rundt og holde i hånden med drengen, ja. Jeg tror, at Karolines udfordring i den her uge bliver, at hun anser al fysisk kontakt som sex. Og hvis man ligesom tænker, der er en, der holder min arm, der rører ved min arm, det er sex, så vil hun jo ikke være åben for altså, muligheden af, at hun også rører hans arm. Hvis hun tænkte, fysisk kontakt er sundt og godt og normalt. Jeg kan godt have fysisk kontakt med et andet menneske, en pige eller en dreng, det er lige meget. En gammel eller en ung, fordi det er bare fysisk kontakt, og det er sundt og godt. Det er love uge. Jeg har aldrig set, at du har nørre ting før. Det er altså nu. Nej, jeg har ikke set hende i virkelighed. Nej. Hun kan altså nogle tricks. Ja, det kan hun. Jeg har læst meget af hende. Jeg har læst hendes bog. Skal jeg huske, at du lå og snakke i den om at... Har du læst hendes bog? Om at slække fischer og sådan noget. Mm. Det var en af hendes bøger. Ja, altså en af dem, jeg havde lånt en masse bøger. Ude på den anden side, der har en god kammerat. Vi er broder Knip, kalder vi os selv. Vi stod en dag og snakkede om, hvor vanvittigt gode vi var i sengen. Og kom ind i frem til, at så vanvittigt gode var vi sgu nok alligevel ikke. Og besluttede os for at gå ned på biblioteket og låne nogle bøger om det. Og der var en af Johan Ørtings bøger iblandt, og jeg fik bladret lidt igennem. Og ja, det kan sige, det er en opfordring til alle læs, men man får sgu noget ud af det. Så jeg tror helt sikkert, der er nok nogen, der forsker nogle grænser, men der er også nogen, der får udviklet sig. Ja, jeg er så fejl. Det her bliver den værste uge for mig. Ikke sige sådan der. Hun har lige spurgt mig, om jeg vil nusse med andre drenge, og hvordan jeg har det med det, og hvis jeg skal sidde og røre eller danse rigtig tæt med andre drenge og sådan noget. Hvorfor siger du ikke med piger så? Jeg sagde til hende, det gør jeg ikke. Nå, nu er vi her. Vi er her. Og så vil jeg sådan, starte lidt blødt. Sådan bare med en lille samtale. Og jeg tænkte, nu er det sjovt, jeg begyndte lige med Karoline, nemlig med, at Karoline har jo en kæreste herinde, ikke? Og det er nej, du også. Ikke herinde. Eller ikke herinde, nej. Hun har en kæreste derude, ja. Men I to, der har en kæreste derude. Mm. Så kunne vi jo lige starte med, at jeg bare lige sidder og snakke lidt om, hvad for nogle grænser har I udefor? Nu starter vi. Hvor er din grænse henne, Karoline? Hvad med massage? Kan vi prøve at finde ud af det? Massage? Er du utroskab? Ja, det tror jeg, vil sige, det var. Undersøg mig. Okay, I er nu ude at date. Ikke også? I kender ikke hinanden. Jamen, så skal man være en lidt åben... Skal være åben lige så meget på kigge her? Jeg sidder åben. Åben kropssprog. Måske endda sidde lidt over for hinanden, sådan lidt mere. At kysse med hinanden. Altså bare... Bare... Ja. Ja. Okay, så ud. Også på kinden? Ja. Du er utroskab at kysse en anden ind på kinden? Hvis det er en dreng, ja. Okay, hvor mange damer har du haft? Damer eller kærester? Kæreste. Jeg tror, at hvis vi skal opsummere på kæresteparten, så har jeg vel haft 10-12 kærester, som hvor man siger, det er rigtige forhold. Men jeg har haft rigtig mange damer. Hvad med lange kram? Altså, prøv lige at rejse op, jer to her. Okay, hvis I så giver sådan en rigtig sådan tæt kram, og I står der i hvert fald i 15 sekunder, lad os lige prøve at se det. Det er noget andet med Rasmus. Ja, det er noget andet med Rasmus. Jamen, det er fordi, han også har en kæreste. Jamen, jeg får pivgrå nu. Nå, Javana, jeg synes, du er en sød pige. Du ser fandme godt ud. Jeg vil godt vide noget mere om dig. Hvor mange kærester har du haft? 20. 20? 7. 7? Nå, godt. Og er du til almindelig sex, eller må det godt være lidt hårdt? Eller hvor ligger dine grænser inden for... Altså, min grænse ligger, når de kommer frem med sådan nogle motherfucker dildo og alt muligt shit, og det der heste shit, og der må gerne være en lille pisk, men du skal ikke gå amok med den. Altså, det er mig, der går amok med den. Kan du godt være rigtig romantisk og spontan overfor en pige, hvis du finder den rigtig? Kan jeg godt, faktisk.
så siger du en sig til hende, du godt kan lide hende. Jeg synes, du... Ej, men, jeg håber, bare kan tage det imod. Bare tage imod. Jeg synes, du er rigtig sund. Ej, men altså, så er hun bare superhøjt, så sidder og kigger ned her. Man kan jo ikke brokse over partneren. Man har kun sig selv. Og... Jeg synes, at beboerne de klarede det simpelthen så godt. Altså bare det der med, da jeg kom ind, jeg tænkte... mange bliver måske, de ved ikke, hvem jeg er, eller de bliver skuffet over, at, eller de bliver bange for, at åh nej, hvad skal vi nu? Men det var bare sådan, ja, yeah, nej, hvor spændende. Og, altså, de tog så godt imod mig, og de har kastet sig op på scenen og gjort det, jeg sagde, og de har syntes, det var spændende, og de har været gode til at lytte dem, der var publikum, og der var ikke nogen, der sagde nej. Alle sagde, ja, yeah, jeg vil gerne op og gøre det, og de har danset, og jamen, det var... Altså, jeg er jo allerede helt forelsket med alle sammen, og altså, jeg glæder mig bare til at være her i den her uge. Se, hej! Sammen tak! Tak. Den var god. Den var god. Der blev jeg helt. Tak. Hvor er I gode? Den her romantikuge kommer fuldstændig uventet, men jeg forventer, at det bliver en rigtig fed uge, og jeg glæder mig virkelig til, at vi får sparket den rigtig godt i gang. Ej, hvor er I romantiske, I to. Det er lige før, jeg får pive på. Han kunne godt, han kunne godt. Selvfølgelig er det. Det var jeg faktisk stolt, Mark. Du tog det mere seriøst, end hun gjorde mig. Ja, det gjorde jeg nemlig. Nicky og Mark, de har været et lille Big Brother-par i et stykke tid. Jeg har gået og flirtet lidt, og det er blevet lidt mere fysisk, end han er de sidste på dag. 90 var fan. Første dag på højskolen og første gang, jeg mødte hinanden. Jeg er blevet ret glad for Nicky, og det føler jeg også, jeg kan mærke, at hun også er med mig. Hvad der siger, altså, kig på hendes numse også. Den sidder lige i skabet. Jeg kan blive enormt døsig, når jeg enten dufter til Mark, eller han kysser mig. Hvor man kan mærke, at han mener det, så bliver jeg sådan helt døsig, sådan helt salig. Sådan, jeg lige har faldet i søvn, og så kan jeg lige op igen. Det synes jeg er rigtig dejligt. Det må der godt komme flere af. Jeg er ikke en flok her. Johan Ørting er i gang med at dele husets beboere op i par, så de kan konkurrere om en fredning i kærlighedens tegn. Og hvad så med Mark? Skal vi så tage Mark og Nicky igen? Det er jo ligesom det. De er jo et par lille smule allerede. Men jeg synes bare ikke, de passer sammen. Så det kunne være spændende at splitte disse to ad. Så ved jeg ikke, om de bliver jaloux og sådan noget, men det får vi jo at se. Beboerne skal samle hjertepoint, men de ved ikke, hvilke udfordringer de skal igennem. Der er kommet noget i stuen. Men de ved, at det bliver i kærlighedens tegn. Men kan I så ikke sende nogen ind, man i det mindste kan have noget kærlighed med, mand? Helvede, hvor er blondinen med de store bryster og den store røv? Hvor er hun henne? Hva? Jeg er rigtig nervøs for, hvilke udfordringer jeg kan blive stillet over for i den her kærlighedsuge. Du tager den, når vi står i det. Jeg vil bare ikke sove i seng med andre drenge og alt sådan noget, hvis det er sådan noget. Hvis vi sover i seng med andre, så laver vi det der. Den der barrikade der med to dyner i midten, ikke? Carolina er lidt snappet, fordi Carolina vidste godt, da hun kom herind, at Big Brother ville gå sådan her med os alle sammen, ikke? Ja. Carolina? Ja? Kan du ikke bare love mig én ting? Hvad? At du går til opgaven med åben sind, og så ser vi, hvad der sker. Jo, det gør jeg også. Det gør hun også. Jeg frygter det ikke. Jeg er ikke bange for noget. Det er ikke sådan ment. Det eneste, man lige pt. Hører nu, det er bare, jeg håber ikke, at det sker, og jeg håber ikke, det sker, jeg håber ikke, det sker. Hvis man nu vender den om og så siger, jeg har mine grænser, men jeg håber fandme, at jeg får en fed uge. Ja, men Ronny, det gør jeg også. Det har ikke noget med det at gøre. Jeg har også lige sagt, det har ikke noget med frygt at gøre. Jeg er ikke bange for noget, de sætter mig over for. Og der er nogle ting, jeg har sagt. Det gør jeg ikke, fordi at det er den person, jeg er, og jeg skal ikke blive lavet om til en anden person herinde. Jeg har fuld forståelse for, at Caroline har sin personlige grænser og sin regler for, hvad hun selv siger, hun må og hvad hun ikke må. Men man skal helst ikke dømme sig ude eller som taber, inden man har hørt, hvad opgaven er. Jeg synes, det er latterligt, hvis vi skal begynde på alt det, fordi folk de ved, det ved Big Brother også. Jeg har en kæreste, jeg respekterer fucking meget. Hun er jo lidt begrænset af, at hun ser alt fysisk kontakt stort set som seksuel kontakt. Så hun vil nok være en lille smule bange for Ronny.
Så mon ikke, at måske Rasmus, det er nok det mest trygge. Nu får vi se. Johan Ørting vil dele husets beboere op i par. Parrene skal konkurrere mod hinanden i forskellige kærlighedseksperimenter. Og præmien, de kæmper om, er en fredning i denne uges nominering. Jo bedre I som par klarer øvelserne, jo flere hjerter får I. For hvert hjerte I får, må I rykke jeres hjerte et hak opad på kærlighedsbarometeret. Fuck, jeg tror, vi passer godt sammen. Den første par starter med Caroline. Hvis du selv skulle vælge Caroline, hvem ville du så helst være sammen med? Så Rasmus. Så ville du tage Rasmus, ja. Hvis det var. Så det får du lov til, fordi ja, du har... en kæreste derhjemme, hvis og du tager Rasmus. Det er fint nok med Rasmus. Ja, ja. Så du tager Rasmus, fordi I begge to har en kæreste. Jeg tror heller ikke, min kæreste vil se noget mærkeligt i, at vi gør alt, hvad der skal til. Det er mega nederen at danne par den her uge. Ej, vi vil kæmpe alt, hvad vi kan for at få den fredning. Så selvfølgelig, vi skal tro på os selv. Og jeg håber, at Jorden hun ligesom ser, hvor meget vi presser os selv, da vi har en kæreste. Næste par, Sandra. Hvem må du få? Det bliver spændende. Ja, det bliver jo så spændende, jo. Jonathan, høj og flot. Jonathan! Høj og flot. Jeg ved godt, Sandra, hun vil godt have en mand-mand. Men trods Jonathans unge alder, så synes jeg, at han er meget maskulin i sin unge alder at være. Høj og maskulin, det er altså... Når jeg kigger på Jonathan, så er det slet ikke nok. Det skal være mere muskuløst. Så det er som en lille Jonathan. Okay, nej, hvis det er folk, okay, ikke tror, at det er sådan muskuløst, det er mere, jeg gerne vil have. Godt. Jeg synes, det er mega åndssvagt, at Sandra hun, begynder at disse mig lige med det samme. Jeg forstår ikke, hvorfor hun gør det. Jeg har ikke sagt noget grimt til Sandra herinde, og jeg er kommet ind som ny uden at have taget del i de holdninger, de andre har om hende. Og ja, det bliver jeg sgu sur over. Jeg kom lige ned og sidde her, Sandra. Fordi nu er I partner. Okay. I har en chance. Okay. I er med i spillet. Jeg tror, det er meget godt, mig også. Nirvana. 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 Nirvana, hun skal have den mest maskuline mand i huset. Og det får hun ved, at hun får Ronny. Det bliver sjovt at følge de to. Og dem tror jeg på kunne gå hen og blive et rigtigt par. Ronny. Jeg synes, I er gode sammen, jer to. Nirvana, der er et fantastisk vil du være min søn? Nej, du bist, du magt. Du skal ikke komme ned på knæ, men tag dig sammen, mand. Jeg synes, Nirvana er en pige, en kvinde med et meget, meget stort hjerte. Og har utrolig meget mod, både på tilværelsen og på livet. Så jeg ser meget frem til, at det er Nirvana og jeg, vi får udviklet. Så er der Nikki. Ej, jeg kan godt tage det der billede væk. Nej, det er ikke. Nikki, hvem skal det være? Det er jo svært med dig. Nu skiller jeg jo Nikki og Mark ad. Og nu sætter jeg Nikki sammen med... Er det der galt? Jeg skal lige ind. Der er ikke noget galt, Mark. Men du opfører dig lige, som du synes, så mærkeligt. Undskyld, men det er ikke deres problem, at de skal gå og flæbe over det. Så skal jeg da nok selv tage den med Jonathan, eller så må han da selv komme til mig, hvis han blev såret. Jeg skal nok så snæv dig gulvet lidt i mig. Alt er intet uden dig. Johan Ørting er i gang med at dele husets beboere op i par, så de kan konkurrere om en fredning i kærlighedens tegn. Ej, jeg kan godt tage det der billede væk. Nu skiller jeg jo Nikki og Mark ad. Og nu sætter jeg Nikki sammen med... Karsten. Den havde jeg næsten kendt fra morgenstunden af. Jeg tror på jer to. Kæft, hvor jeg ligger på det billede. Hvordan har du det, Karsten, med at du skal være partner med Nikki? Jeg har det helt fint med Nikki. Vi har jo talt meget sammen i huset, så allerede der ved vi godt med grænser og des lignende. Vi vil gøre alt for at vinde det. Vi vil gøre stort set alt, undtagen at have sex, for det vil være synd for Mark. Så er I to et par. Så er vi et par. De er her med et par. Selvfølgelig ligger den i baghovedet, at hvis Carsten han har spillet sin kort anderledes,
så kunne det sagtens have været ham. Men så kan jeg også vente om at sige, det gjorde han ikke. Og nu er det mig, der står her, så jeg føler ham ikke som en trussel. Ja. Så er det Jon og mig. Så er der kun os to tilbage, Mark. Det er os to, man, i et bar. Det bliver sat til at være hyggeligt. Tænk, det lige skulle blive os to i et bar. Hvad er det? Med fedt. Det tænkte du ikke i morges, da du vågnede, vel? Nej, det gjorde jeg godt af. Ej, du er endnu heldigere. Okay. Du er endnu heldigere, Mark. Du er... Du får den nye ven. Du får den nye... What is wrong? Og vi skal lige se en lille film, så kan du så får du hende i aften. Cecilia! I aften. Du får Cecilia. Cecilia i aften. Må jeg se hende, mand? Åh, hun ser sgu da sød ud, mand. Nej, hvor sjovt. Ikke i nærheden af, at lige så pæn som min partner. Jeg bliver glad, da Jorden hun viser mig billeder af Cecilia. For det er selvfølgelig rart for os drenge også, og også for pigerne for den sags skyld, at få nogle nye mennesker ind i huset. Så jeg bliver selvfølgelig meget glad. Jo, jeg lige må få, at det var dig. Det vil jeg gerne være. Hva? Ja, det bedste vin er en skrøv. Det bedste minikop, det er min røv. En søde lille numse. Og så sidder den der bare. Fuck yeah. Det bliver spændende at se, hvad der kommer til at ske med Cecilie, Mark og... Og så er Nicke ude på sidelinjen. Kom ud. Nej! Ja. Hvis Pia tror, det er bedre mig, så bliver jeg irriteret. Kom ud. Jeg synes, det er mega fedt, at Mark skal stå med en ny pige. Og det kan nok gøre lidt splid der. Og jeg ved i sidste ende, at det går alligevel Nicke en lille smule på. Men altså, det synes jeg bare er mega fedt, hvis hun kan gå og blive sur over det. Nå, hvad tænker du? Yeah. De skoene der, Mads. Glæder mig. Sådan stilette. Jeg glæder mig utrolig meget. Lad mig sige det sådan. Og være åben. Ja, selvfølgelig. Jeg er 100% åben. Ja, også det, vi bliver kærester, altså partner, allerede i aften. Det bliver, hyggeligt. Jeg glæder mig utrolig meget. Tvangsægteskab. Jeg glæder mig. Mark, han vil gå langt for mange ting, og det tror jeg ikke tænker så meget over... Og konsekvenserne, jeg tror, vi alle sammen lige skal have fat i nakken af Mark en gang imellem. Han er en ung fyrt med spral i. Og så vil jeg bare sige farvel. Jeg er allerede forelsket jer, og jeg glæder mig så meget til at se jer. Og du kommer i morgen igen. Og giver nye opgaver. Vi glæder os. Jonathan er ikke kommet sig over, at Sandra var utilfreds med at få ham som partner. Næste par. Sandra. Jonathan. Høj og flot. Høj og maskulin, det er altså... Når jeg kigger på Jonathan, så er det slet ikke nok. Det er fucking klamt, jo. Jeg har intet sagt til hende. Ej, men det der, det synes jeg er dårlig stil. Det er klamt. Ja, jeg beklager dig, jeg ikke kan være formand. Ej, men altså. Jeg er mega skuffet over Sandra, fordi at hun ikke virker som om, at hun vil være en del af hele opgaven, da hun får at vide, at hun skal være sammen med mig, og det pisser mig sgu lidt af. Jeg vidste bare, at jeg ville komme i par med hende. Mm. Sådan der. Når jeg ser på Jonathan, så tænker jeg, at jeg ikke høj. Du er høj. Du er den højeste. Ja, hun er dummer en lort. Det er bare fordi, jeg forventer noget hotter. Noget hotter. Hva? Noget hotter. Noget hotter. Nå, hold da ret. Alle andre i huset, de reagerer mega mærkeligt på min kommentar. Jeg tænker faktisk slet ikke over den overhovedet selv. Han er mere mand, end han nogensinde kommer i nærheden af en mand. Det er første gang, jeg nogensinde... Det er første gang, jeg er blevet rigtig. Ja. Du har lagt en 29-årig pige. Du har fået en 29-årig pige til at rydde med, ikke? Ja, ja. Undskyld, men det er ikke deres problem, at de skal gå og flæbe over det. Så skal jeg da nok selv tage den med Jonathan, eller så må han da selv komme til mig, hvis han blev såret. Og det tror jeg, Jonathan er mand nok til. Så det synes jeg bare er noget pis af alt. De går og bliver sur over det. Det er jo ikke dem, der går ud over. Er der mere bud på end mange? Så du skal bare holde kæft med det shit der. Man må være glad for, at du har fået ham, mand. Ja, han er rigtig, rigtig god. Ja, han er. Altså, Sandra giver en sviner til Jonathan, og det synes jeg ikke i orden. Han er jo ny, og han er en rigtig sød dreng. Altså, virkelig, virkelig. Altså, der er ikke noget der. Måske skulle hun lige prøve at spille den anden vej rundt. Hun har fucket det hele op lige sådan her. Jeg håber, at du får set det, som vi alle andre venter på fra hende. Altså det sande jeg, og så hende sande jeg. Jeg håber, du ser det. Ja, det jeg prøver. Jeg håber også, hun kommer ud med det. Ja. Men det er jo bare en udfordring, og det er det. Og så håber jeg heller ikke, hun pisser dig af. Nej. Så er det ikke sjovt. Så giver men så skal jeg nok selv sige fra. Jeg kan bare ikke sidde og sige noget nu, fordi det er bare en dårlig start på ugen. Ja. Fordi hun dummer, så nu behøver jeg ikke at være en idiot. Nicke skal snart se sin Big Brother-kæreste Mark danne par med den nye kvindelige beboer, Cecilie. Mark. Kom lige her. Åh, gud, det magter ikke. Nej, jeg skal kom lige her.
Jeg synes faktisk, det er super fedt, at jeg skal danne par med den nye Cecilie, som kommer herind. Vi har jo simpelthen klaget over, at der ikke er nok bryster i huset, for vi har haft tre fyre ind de sidste tre gange. Så det er bare pissefedt, der kommer en tøs ind i huset. Også drengene er helt op at køre, vi glæder os utrolig meget til at se hende i aften. Prøv lige at kigge, hvad er det, der er galt? Jeg skal lige ind. Nej, men hvad er det? Der er ikke noget galt, kig. Mark. Men du opfører dig lige pludselig så mærkeligt. Nej, jeg gør det. Nu har jeg fået en ny partner, og du har fået en ny partner, og vi har alle sammen fået en ny partner, og vi skal være glade. Ja, du virker bare ikke glad, du virker bare sådan der. Nej? Jo. Jeg vil slet ikke lægge skjult på, at jeg er presset over, at den nye deltager Cecilie, hun kommer ind. Fordi hendes type har jeg set rigtig, rigtig mange gange, og det er ikke helt positivt. Men jeg må håbe, at fordommene bliver skudt ned. Du skal bare suck it og fuck it. Det gør jeg også. Det samme siger jeg til mig selv. Suck it og fuck it. Jeg kan se det allerede nu, og vi vidste også. Vi vidste en af stedene, hvem fucking vi får, mand. Desværre, og jeg skal virkelig bare opføre mig pænt. Ja. Jeg har ikke fået godt førsteindtryk. Tror du, Nick er glad for, det sker? Tror du virkelig? Hun skal ikke blive sur, jo. Det må du lige sige til hende også. Jeg sagde det også til hende. Der er ikke noget at blive sur. Jeg kan jo ikke gøre for det. Hvis jeg havde valgt en, så skulle jeg også vælge Nicky. Du må også altså, tænke lidt over, for eksempel, Nicky har jo trykket meget, og sådan noget, så kommer der en pige, der siger, at det bedste ved hende, det er hendes røv, og står og tager sig selv på røven og sådan noget. Så hun føler sig også sikkert truet. Biggie. Big brother, du. Jeg er begyndt at ramme nogle af de rigtige steder, i hvert fald. De tre nominerede, Gina, Jimmy og Kenneth, venter på aftenens liveshow. Men de to, der vender tilbage til huset, bliver også en del af kærlighedsugen. Vi har fået gæster. Hej, I har fået gæster. Jeg hedder Joran, jeg er seksolog, jeg arbejder omkring kærlighed. Og... Jeg synes også, jeg har set dig før. Jeg plejer bare at være lidt rødhåret, nu er lidt mere mørk. Har du ikke været med i det der TV-program, det der med... Der, hvor det par, der melder sig, som der skal et eller andet forløb deres sexliv. Jeg har været med i forskellige her. Sex. Også det der, kend din dealer, ikke? Nej, kend din dealer, den har jeg ikke nu. Så nu er I tre herovre i den her jagthytte. Åh, hvor klart, du bliver allerede bange. Ja. Det skal ikke være, det bliver bare sjovt. Men jeg har været over hos de andre jo, og de er alle sammen kommet i par. Karoline er sammen med, hvem tror I? Det ved jeg ikke. Rasmus, fordi de har begge to kærester. Ja, okay. Ikke? Og så Sandra er kommet sammen med Jonathan. Ja. Okay. Og Nicky er sammen med Karsten. Okay. Der står ikke Mark. Det er jeg ikke glad for. Nej. Og Nirvana er sammen med Ronny. Okay. Og Mark, han får en ny i aften. Der kommer en ny pige i aften. Jeg sagde det. Cecilie. Og nu ved vi jo ikke, hvem af jer, som ryger ud i dag. Nej. Men de to af jer, der er tilbage, bliver et par. Om det så bliver dig og Jimmy, eller om det bliver Gina og dig, Kenneth. Og... Ja. Vi ses i morgen. Det gør vi. Lad os håbe. Vi krydser fingre for alle sammen. Ej, hvor spændende. Hej, hej. Prøv, hvis vi skal være par, så slår jeg dig ihjel. Ej, hvor mærkeligt. Ja. Hvis jeg overlever det her, så skal jeg jo danne par med en af de andre to her i jagthytten, Gina og Jimmy. Og det er lort for lort. Vi to kom ind som bøssepar. Det er det aller værste. Det vil være det aller værste, der overhovedet kunne ske. Så kan jeg ikke vise mig i hundlinjen. Det kan jeg ikke. Jamen, jeg kan i forvejen ikke vise mig. Så må vi flytte til Jylland sammen. Så er det til Skagen. Uha. Han er en meget sjov fyr, og vi passer ret godt sammen. Jeg er sikker på, at vi også kunne få det rigtig sjovt, hvis det skulle ske, vi skulle danne par. Men jeg håber ikke, det sker. Uha, det bliver... Ej, så må I flytte ind til København, fordi der er masser af bøsser. Der er I accepteret. Får vi tæsk? Ej, ikke i København. Kendis bøsseparet. Vi skal lægge af Jimmy. Ja, give massage og sådan noget. Men det må ikke ske. Men okay, det er fair nok, at de har sat Karoline og Rasmus sammen. Ja, det ved jeg ikke. Jeg håber, der kommer sådan noget, man skal lære at kysse og sådan noget. Så hun igen står der og ikke kan fuldføre et eller andet. Altså. Så det håber du, hvis det er mig og dig, der kommer ind? Ja. Jeg skal nok så snæve dig i gulvet, det er lige meget. Okay. Efter pardannelsen har Ronny en kamp for at vise, at han er manden i forholdet med Nirvana. Der er to klunker, der er faldet af. Skal de syes først, klunkerne? Ja. Først skal den klunk syes alene, og så skal den på den her. Den skal lige lukkes igen. Først skal den lukkes, og så skal den syes på. Ronny, han er ikke min bitch. Ronny, han er min kone. Og Ronny går straks i gang med at fikse min susko. Der findes faktisk en mand,
der gør bare selv tingene. Uden at spørge, skal jeg tage det, eller skal jeg tage det, eller... Han gør det bare. Jeg skal lige hen i min shooter. For satan, min kone, mand! Kom her. Det er han også på nu. Tak, Ronny. Det var gelet. Jeg synes, det er mega, mega, mega fedt, at Ronny, han gør bare tingene. Hold op, mand! Jeg vil tage en hus. Jeg gider ikke. Du skal ikke kigge sådan tæt på, mand. Hold nu kæft. Kona? Nej. Hvis du havde respekteret mig bare lidt. Du kan ikke lade være med at smide en lille smule. Jamen, så kommer den lille diva i, mand. Så vender du hovedet, så du smider dig. Så fortsæt bare med det der, så ser vi, hvor lang tid du holder der. DM. Har du vundet noget DM, Jonathan? Oh, hello, Jonathan. Nej, det tror jeg ikke. Hvad så? Hvad så? Ja, det er godt, det her. Ja, det er mega godt. Hej, Sand. Den er ikke så stor, vel? Nej, den er god. Ja, den er lille. Det er ikke et eller andet, du har vundet DM. Nirvana og jegs forhold, det har altid været lidt sjovt ballade, og vi har gået og joket med, at jeg har været konen og kvinden i forholdet. Fordi at, det er mig, der er chefen i systuen. Den plads kan jeg sange affinde mig med, og vi har det super skægt. Jeg har ikke set det. Det er ikke. Jeg er fornærmet. Det er jeg også, men jeg kommer over det nu. Hvad nu, hvis det viser sig, at hun rent faktisk bliver rigtig glad for Mark? Du har jo ikke nogen følelser. Jo, det har jeg da. Selvfølgelig har jeg det. Jo, jeg kan godt lide Mark. Okay. Jeg kan rigtig godt lide ham. Jeg er ikke forelsket ham på nogen måde, men jeg kan rigtig godt lide ham. Så jo, det vil pisse mig af. Okay, men vil du blive jaloux? Jeg vil ikke blive jaloux. Jeg vil gå hen og blive pissed. Det er det, der er jo ved den her uge, at man, når man er sammen med den partner, man nu er, man også skal kunne ud og være sammen med. Det er der, jeg vil have det svært med sand. Ja. Det er der, hvor jeg har det sådan ret stille og roligt. Det er jeg rigtig glad for, fordi jeg ville være ked af det, hvis jeg var sammen med Sandra. Det må jeg sgu ærlig om. Ja. Jeg ville have haft det fint med alle andre. Ja, men vi må bare lige bære dig igennem det, Jonathan. Ja, det er jo ikke engang, fordi jeg har det sjovt i opgaven, men jeg er bare nødt til at løse det. Ja, så præcis. Godt som muligt. Ja, lige nu agtigt, og det er en lort. Noget andet er altså, at hvis nu det også der bliver for noget, ikke? Så er jeg glad på mine vegne, men jeg er ikke glad for mine. Jeg håber, at Cecilie, hun overrasker os positivt. Jeg håber, hun dræber alle mine fordomme. Ja. Jeg føler lidt, at jeg godt kunne få et problem med Cecilie. Jeg dømmer hende selvfølgelig ikke, og jeg håber virkelig også, at hun kommer ind og bare er rigtig, rigtig sød og udadvendt, og at jeg kan blive gode venner med hende herinde. Jeg forholder mig positivt. Men nogle af de udtalelser, hun også med i sin video, blandt andet med, hvordan hun opfører sig, hvordan hun er, hvad hun forventer, og hun tit har problemer med piger, det tænder bare nogle alarmklokker hos mig. Tænk dig for, at der kommer en ind nu, så der har et bedre røv end dig, Nicky. Bare gå ud igen. Nej, det kunne jeg ikke finde på. Nej, det kunne jeg ikke. Hun er garanteret rigtig sød. Det kunne jeg, ja. Garanteret rigtig dejligt. Det er meget overfladisk af mig, at jeg sidder og siger, at jeg kender Cecilies type, men jeg har set hendes type så mange gange. Og jeg kender den, og jeg ved, hvordan de agerer, og hvordan de reagerer, og hvordan de skal sætte sig selv i lyset hele tiden. De er ligeglade, hvem de træner på, de gør det bare. Nicky, hun er rimelig presset over Cecilie, fordi hun siger, hun har mødt mange af Cecilies typer før. Jeg ved sgu ikke rigtig, hvad jeg tænker om det, fordi jeg synes, man skal give folk en chance til, når de kommer ind. Det ene er, hvad du ser på en video, men det andet er, hvad personen er i virkeligheden. Så jeg synes, hun overreagerer sgu lidt for meget. Det kan også bare være, at når hun kommer ind, er hun fuldstændig nede på jorden og vil rigtig gerne snakke med alle. Men sådan en der type har jeg bare mødt før, hvor det er, at de flirter rigtig meget med drengene, og de ignorerer alle pigerne. Og så fordi de har fået alle drengene over på deres opmærksomhed, side, så føler de som om, at de er kongen og dronningen herinde. Og så vil hun have, at alle andre piger skal se op til hende. Mm. Og det spiller jeg bare ikke med på. Det er ikke derfor, jeg er kommet herind, for der er ingen anden, der skal opdigte et hierarki. Nej. Mm. Det er fordi, jeg kan mærke nu, at jeg går selv og bliver mere og mere irriteret. Ja, det gør jeg også. Det er derfor, jeg overvejer, at skulle tage en lur. Jeg er irriteret. Jeg kan mærke, og det er rigtig, rigtig tavle, for jeg kender hende ikke, men jeg har set hendes type mange gange. Men lør mig begynde at sige til mig, hvad jeg skal sige, Og hvis du bare først skriver, når hun var, så vil det tænde fuldt. Hvis hvad? Karoline, jeg tror, du forstår, hvad jeg mener. Ja. Men aldrig, aldrig, og jeg mener det aldrig nogensinde, begynder I retsætte mig. Aldrig. Er I klar til at se, hvem der kommer tilbage til jer? Ja! Cecilie, hun træder ind ad døren, og... Hold da kæft, man. En lille sag. Hun ser sgu da egentlig meget godt ud.
Jeg håber så inderligt, at mig og Cecilie kan sammen. Jeg har hostet hele tiden. Satan, mand! Det er intet uden dig. Tiden er kommet, hvor beboerne skal have udløst spændingen om, hvem der skal forlade Big Brother. Fuck, jeg er nervøs nu, det der. Hvorfor er du nervøs? Det ved jeg da ikke. Det første gang, jeg sidder her. Det skulle da mega dumt at være nervøs. Hva? Du ryger ikke ud, det kan godt afsløre. Nej, okay. Jeg har det mega nice, ikke at være blandt. De nominerede skal stå ude i farzonen. Sandra, det er jo totalt dejligt at se dig i sofaen. Det er første gang, du ikke er nomineret. Ja, det er sgu rigtigt nok. Hvordan er det? Jamen, det er mega dejligt. Jeg skal jo opleve at sidde her i sofaen også, ikke? Er I klar til at se, hvem der kommer tilbage til jer? Ja! Jimmy! Det er rigtig dejligt at komme tilbage til de andre beboere. Jeg er totalt i chok, og benene ryster, og jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg er vildt glad for det. Godt, Mensa. Hold kæft, hvor ser I godt ud. Jeg bliver vanvittigt glad, at Jimmy kommer tilbage. Jimmy, han er min bedste ven herinde. Jeg tager helvede savne mig, jamen det var rent her. Nå, det var dejligt. Det er fandme dejligt her. Vi sagde, at du var den første. Nej, Jimmy! Vi sagde, at du var den første. Tak. Jorden fortæller os, at de to beboere, der kommer tilbage til huset, de vil være et par. Og det værste, der kan ske her, det er simpelthen, at Mark og Kenneth, vi bliver et par. At vi skal ind i huset som sådan en bøssepar der. Selvom vi ikke har noget mod bøsser, så er det virkelig en grænse at overskride, hvis det skulle ske. Ja. Stærk, Gina. Jeg bliver rigtig glad, da jeg ser, det er Gina, der kommer ind gennem døren. Jeg havde også regnet med det, men jeg bliver rigtig, rigtig glad. Og aftenen kunne ikke være mere perfekt. Så er vi par. Og den par med Jimmy her den næste uge, det er jo selvfølgelig det fedeste, der kunne ske. Vi sover alligevel sammen, ergo det er ikke noget problem. Og så er det også den, jeg stoler mest på. Hvis jeg endelig skal sidde og snakke søde ord eller et eller andet, når det kommer der til romantik eller et eller andet, så er det da også klart, Jimmy, jeg vil have valgt. Hvad skal vi vinde den her? Jeg har det egentlig lidt blandet med, at Gina kommer tilbage. Men jeg bliver nødt til at se positivt på det, og jeg håber faktisk, at Gina er, at vi kommer tættere på hinanden. Med de to overlevende tilbage i huset, mangler der kun én, før de seks par er fuldtallige. Og det er husets nye beboer, Cecilie. Hej, nu kommer hun. Hej. Hej, Cecilie. Hej, Cecilie. Ved du flere? Tak. Cecilie, hun træder ind ad døren, og jeg tænker sgu, hold da kæft, mand. En lille sag, hun ser sgu da egentlig meget godt ud. Nå, skal vi vise rundt? Ja, meget gerne. Meget gerne. Det bedste ved min krop, det er min røv. En søde lille numse. Og så sidder den der bare. Hvis piger tror, de er bedre end mig, så bliver jeg irriteret. Kan godt blive lidt af en bitch. Men jeg vil rigtig gerne behandle som en prinsesse. Er det ikke, det bliver din seng, den her? Og Mark. Og du glemte dit tøj bliver... Du bor tæt på dit skab. Ej, hvor lækkert. Her. Luksus. Det er mig og Carsten, vi står bare og kigger lidt på hinanden og tænker. Det bliver sgu da meget godt, at vi får en ekstra pige nu. Men har du hørt om ugen og sådan noget? Jamen, jeg har hørt noget med, at vi har fået, eller I har fået besøg af Jorden. Jorden. Ja. Ja. Det er en kærlighedsuge, og du er sammen med Mark. Ja. Og så gælder det så om, at man skal overskride grænser og kærlighedssex. Så er vi træningsrum derude. Ja. Ja. Og den trappe, der går der, den går op til hulen. Vores ene hule. Og når man bliver kaldt i studiet eller i Voice, så er det herinde nede på radio. Jeg håber rigtig meget på, at Cecilie hun, bliver en af mine gode veninder herinde. For jeg har rigtig meget brug for det, og så kunne det være dejligt at have en og snakke med nogen. Private ting om, uden at alle går og hader en og synes, man er negativ. Jeg håber så inderligt, at mig og Cecilie kan sammen. Du. Ja, hvor er det her? Uhandy. Jeg stiller dig så herovre, ikke? Ja. Ej, jeg bliver nødt til at tage de her lortesko af. Nu er det bare lige så du ved det, ikke? Det er altså ikke, fordi jeg hænger op af dig. Ej. Men jeg er meget alene herinde, fordi jeg går lidt for mig selv, og folk ikke kan tage mig. Nå. Nogle gange, hvordan jeg reagerer. Så tænker jeg, fedt, der kommer en ny pige ind, så kan jeg måske også lige få mig en...
Synes, Girl talk. Jeg synes, det er dejligt, at du tager så godt imod mig i hvert fald. Ja, jeg synes, det er vigtigt. Ja. Alle skal tages godt imod. Jeg er sindssygt meget tilfreds med min nye partner. Hvis det ikke skulle være Nikki, jamen, så er jeg sgu glad for, at jeg har fået Cecilie. Jeg glæder mig sgu rigtig meget til at lære hende bedre at kende og virkelig se, hvilken person hun er inderst inde. Kan I få at vide, hvad der skal ske i morgen? Kærlighed. Vi får det aldrig at vide. Ja, men det kunne godt være. Vi er bare jorden, hun kommer i morgen. Vi er kun parret op i de der par der. Og, sådan noget, ikke? Og så i morgen, så får vi en opgave. Ja. Altså for eksempel i morges fik vi vores første opgave, hvor mig og Rasmus skulle sidde og definere, hvad utroskab var for hinanden, og du skulle date, og ja, men jeg er åbenbart ikke god nok. Har du allerede datet? Ja, men jeg er åbenbart ikke god nok, så. Nej, det er du ikke. Ja. Jeg ikke. Så han fik den nye. Ja, jeg er åbenbart skåret. Jeg tror også, det havde været for nemt, hvis du blev smidt sammen med Nike. Ja, vi har bare lavet alt, jo. Det er nogle to par. Ja. Vi har bare nailet dem. Det er bolleparret. Bolleparret. Ja, lige. Det er sgu rigtigt. Ja, ja, det er vel sket et par gange. Bolleparret og putterparret. Ja, Timmy og Tina putter, og Tina hun vil nok helst ikke dele Timmy. Nej. Og Nikki vil nok heller ikke dele Mark. Hvorfor ikke? Jeg synes, Mark han virker rigtig sød. Han er smilende og glad og snakker. Og det synes jeg er positivt. Ja, nu skal du høre her. Du bliver væk med en pande i morgen i morgen. Big Brother. Alle par får nu mulighed for at vinde hjerter i ugens første opgave. I opgaverummet er der gemt 5 hjerter, og hvert par får 5 minutter til at finde så mange af dem som muligt. I skal gå til opgaverummet et par ad gangen. Og opgaven er simpel. De skal på tid finde flest mulige hjerter i et totalt mørklagt rum, hvor kun kameraerne kan se, hvad der sker. Ej, helt seriøst, Rasmus. Nej, de kommer her! De kommer her! Rolig. Prøv, der er ikke et dyr, der kan stønne. Nej, men de kommer herhen. Kan du mærke det? Der kommer noget herhen, ja, og det rører ved mig lige om lidt. Nej, gør det. Der er en flaske champagne her. Er du det? Tag den med tilbage. Ja, for der er i hvert fald brus i den. Okay, jeg har på fornemmelsen, at vi skal tæt her på sengen. Jeg har et hjert her. Okay, der er nogle mennesker hernede. Er der det? Ja, der ligger det. Nå, fuck det shit, vi skal dernede alligevel jo. Hej. Det var Rasmus. Jeg gav hånden. Ja, man kan godt lige være venlig. Men... sorry. Jeg kommer nok til at tage lidt på. Okay, fuck du behåret. 4. For helvede. 2. 1. Tiden er god. Jeg rørte med en kønsdel, tror jeg. Helvede. The darkness. Min mand og jeg er hos dig hele tiden. Bare rolig. Jeg er hos dig hele tiden. Au. Jeg kan ikke. Ja. Kravl ned på alle fire, okay? Skal jeg ned på alle fire? Hvis der er nogle fugle. Oj, fuck nej. Ej, jeg kan ikke finde noget. Hvad er det her, der kravler og... Ah! Fuck, det var et tæppe, mand. Det skal være et tæppe. Det skal være et tæppe. Hvad er det, der siger sådan der, mand? Det var mig, undskyld. Ja, men der er noget ved mit knæ. Er der noget ved dit knæ? Så lad os gå over til højre. Hvor er det? Ja, ej, mand. Det går lort til, for jeg bliver rigtig bange, når jeg skal ind i det mørke rum til at starte med. Der er noget lige her. Hvad er det derovre? Hvad har du? Jeg ved ikke, hvad det er. Tak for det klart. Jeg ved ikke, hvad det er. Okay, prøv at bygge plads for mig. Okay. Og så prøver du at mærke. Hvor er det hen? Hen til din... Det er bare en pude. Jo, jeg har fundet et hjerte. Du har fundet ham, ikke? Jeg ved ikke, hvad jeg har fundet, mand. Nej, det er bare en mand, der ligger her. Det er videre. Vi skal videre. Der ligger flere mænd. Herovre. Og hvad er det? Du er åbenbart klamp, mand. Der er en, der rørte mig, mand. Ja. Sker der? Der er også en eller anden her. Lad mig være med bedre. Har du fået mere, Cecilia? Du har ikke fundet noget endnu. Okay, jeg tror, at der ligger et menneske her, eller et eller andet. Det bliver ret sjovt. Tror du, det er Johan, eller hvad? Jeg er stadigvæk irriteret over, at jeg ikke nåede at tage på kvindens bryster i sengen. Er det dig, der larmer, Sandra? Nej, det er ikke mig. Fuck af, mand. Jeg kan altså ikke lide at gå så længere. Nej.
hvad er det her? Ej, der er ikke noget levende herinde. De lyver for helvede. Der er noget her. Nej, der er ikke det. Fucking en pude. Ja, men jeg... Eller noget andet. Ja, vi skal videre. Oh, fuck! Hvad var det? Nå, med min fader! Hvad er det? Der er et eller andet her. Hvad er det? Jeg giver bilen. Nej. Hvor er du henne, Nicol? Hvor er du? Det er bare flere mennesker. Det er bare flere. Det er Ronny her. Jeg har fundet et hjerte. Fedt. Godt nok. Her, jeg har et hjerte her. Så vi fire. 10. Vi skal lige... 8. Niki, kom 7, hen til seng. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Tiden er gået. Jeg har ikke fundet noget. Hold on. Det finder. Ja. Åh, fuck. For så sæt det, hvor det er helt ulækkert. Uden Ronny, så havde jeg fucking aldrig klaret det der lort. Aldrig, mand. Og parret Gina og Jimmy har det ekstra svært i mørket. Jimmy, hvad er din hemmelighed? Min hemmelighed er, at jeg sover altid med lyset tændt, for jeg er bange for mørket. Okay, der går mennesker herinde. Ja. Okay. Godt. Okay, gør sådan her. Tag dine fødder hen ad jorden sådan her. Det var et eller andet. Det var et eller andet. Tina, rolig, rolig. Ej, det var et eller andet. Rolig, det er den. Klistret. Ja, der er en mand herinde, eller et eller andet. Nej, det var noget at trådte på. Er det rigtigt? Fuck, hvad er det så? Gå den her. Oh. Fuck, hvad er det der? Tina, prøv at vi skal finde de hjerte. Jeg ved ikke, om jeg sparkede til eller andet. Tror den rørte mig? Ej, der er noget klamt herinde. Eller også prøver det at bilde sådan noget ind, at der er noget. Åh, for satan, mand! Åh, der er den tommer! Okay, Tina. Jeg har bare på nærmest af, det er det for. Er det rigtigt? Shit! Shit, hvor er det klart! Prøv en gang, vi finder ikke de her. Skal vi gå ud? Ja. Okay, vi går ud. Jeg kan heller ikke, jeg gider ikke. Vi tænker, at vi nailer den her, og vi skal da selvfølgelig have de her fem hjerter. Men vi kommer ind og finder ud af, at det er et mørkt rum, hvilket er Jimmys store udfordring. Og vi får at vide, at der er dyr, og jeg tænker jo straks kryb, som er min store udfordring. Så vi når faktisk kun lige at blive skubbet ind, og så bevæger vi os faktisk ikke mere. Mm. Det ligger du der altså ikke ned af. Jeg har prøvet en der ikke engang. Ja, han ramte min pakke. Vi gik en meter ind, så turde vi ikke mere. Jeg tror, de et eller andet, der mærkede som en død frøk eller sådan noget. Det er aldrig sjovt at skulle opgive, og jeg har det rigtig, rigtig dårligt med det, men noget af det eneste, jeg overhovedet er bange for, det er mørke, og der var bælragende mørkt inde i det rum. De første hjertepoint er blevet fordelt. Men Big Brother har en sidste udfordring, som kan give parrene tre hjerter mere. I slusen er der 6 plus håndjern. Alle par, der tilbringer natten lænket sammen, modtager 3 hjerter i morgentid. Jamen, det er okay. Jeg tror, jeg kan godt leve med det. Men jeg håber ikke, at Ronny bliver træt af mig. Alle parrene tager imod udfordringen og prøver at komme igennem natten lænket sammen 2 og 2.